Vender verden på vrangen. Hver gang de har prøvet at holde mig ned, har jeg brugt det ligesom drivkraften. Marcherer ind i mørket og hejser flaget. Vi kæmper kampen. Skib og synker, står vi sammen. Og selvom det er koldt, holder jeg varmen. Permafrosten slukker flammen. Ved gløden tændt den, som det er til brakken. Lad it ride, hey. Sound like a bounce to the beat, og de er som down, når vi kommer med det heat. Det er ikke en play, går med, de var hide and seek. For i dag fucking spiller vi ud af den elite. Og jeg holder hovedet op, selvom der er så meget had i mig. Jeg er i chok over kærligheden af bag gitter. Har fået nok at leve i et maskebal, så I pege på mig som en flaskehals. Hvad sker der derude af det Pemi her? Nyt Kid album, der hedder Og Så Videre. 11 tracks derfra, og jeg har fået anbefalet en af sangene fra en, der hedder Guld. Som en dygtig og værdsat nørd har sagt, at det er lige noget, jeg skal tjekke ud. Vi giver det et skud. Jeg har snakket højt om det her med Kid og med hans anklager imod en person og alt muligt shit på min Instagram her for noget tid siden. Men det virker til, at det sådan er meget stille omkring det, og jeg ved ikke, jeg synes, det er mærkeligt, når der er sådan nogle ting. Altså ligesom om, at så dør det bare hen på et tidspunkt, og man er sådan lidt... Der mangler noget mere info, føler jeg. Og igen, jeg synes heller ikke, at nok har i tale sat det, eller gjort noget ved det. Det virker det i hvert fald ikke til sådan noget. Udefra set. Den er produceret en, der hedder Victor Støve. Jeg kender ikke det navn. Er der nogen, der kan hjælpe mig derude? Victor Støve. Burde jeg kende ham fra et eller andet? Skriv ned i kommentarfeltet. Lad os høre det her. Branchen tror at vente stadig på en retssag. Folk frygt for mine visioner er min hverdag. Rundt i Europa, PET, troede jeg var agent. 2 uger hjemme, en halv mil i hjertet virker nemt. Høj bjerg, marmorsten, udsigt til vulkan. Okay, altså... Jeg troede faktisk overhovedet ikke, at der ville blive berørt sådan noget der. Men branchen tror at vente stadig på en retssag. Folks frygt for mine visioner er min hverdag. Interessant måde at starte et nummer ud på. Jeg håber så også, at der bliver fulgt op med et eller andet, som er seriøst. Eller sådan... Så der bliver holdt den her røde tråd her, ikke? Branchen tror at vente stadig på en retssag. Folk frygt for mine visioner er min hverdag. Rundt i Europa, PET, troede jeg var agent. 2 uger hjemme, en halv mil i hjertet virker nemt. Høj bjerg, marmorsten, udsigt til vulkan. Mit hold er hen i sagen er lukket, jeg har tavshedspligt. Koran ved min pud, søger fred, glemmer tid. Til lærken del, for alt skal have en bid. Spiser sashimi, nappe, sylt og zucchini. Både ved Sicilien, nogle dame i bikini. S2, gammel cykel, en Volvo der hvid. Tænker penge, føler andet, det spilder min tid. Jeg er ikke blevet bid, for jeg gør som jeg siger. Er jeg den sidste rapper, der har værdier? Ja, jeg glemte faktisk også at nævne, at i credits var der også nævnt Sira Jovina. Og vi kan så høre, det hende, der har omkvædet her. Mit hold er hemmeligt, sagen er lukket, jeg har tavshedspligt. Det virker så også til, at det er... Altså det virker til, at det er den her type af et stykke musik, man vil kalde for en freestyle, fordi at det er i højre og venstre. Altså sådan, det er ikke, fordi der er en rød tråd. Altså jeg bor ved Sicilien, en dame i bikini, S-tog, gammel cykel, en Volvo, der hvid, og så noget med tavshedspligt, og så noget med højt bjerg, marmorsten, udsigt til vulkanen. Men det lyder fedt faktisk. Altså jeg kan godt lide hans flow. Hans flow virker på en eller anden måde altså sådan genkendeligt også. Jeg er næsten sikker på, at lige præcis den her levering er et eller andet sted fra. Det lyder måske sådan helt Rick Ross-agtigt. Jeg er næsten sikker på, at Rick Ross han har nogle tracks, hvor han leverer sådan her. Ja, hvad? Fuld hygge omkvædet, det lyder jo fint. Regnet med intet, så hvad dag det en gave. Der er penge på kortet, og der er mad i min mave. Bagtalt af alle, men jeg lytter ikke længere. De snakker minker alt for hver, hvor vi hænger. Kitty hader, elsker had. Ingen gjorde det lykkeligere eller lige så vred.
kontroversiel. Bange for hvad jeg kan fortælle. Orker ikke flere kampe, holder det helt for mig selv. Medier lyver, har det dokumenteret. Det er let at vise, at jeg undervurderer. Aldrig fået en P3 smule gårlig. Min hit til hits efter 10 år er det ikke utroligt. Vi er glade, hvor vi hen. Altså jeg synes, man, jeg er fandme ikke fan af, når man kun berører det så lidt. Altså han nævner jo P3 her, og det er jo også helt klart der, der er noget beef. Kontroversielt, bange for hvad jeg kan fortælle, overgår ikke flere kampe, holder det hele for mig selv. Medier lyver, har det dokumenteret. Det er let at vise, jeg er undervurderet. Det som der er interessant ved det, det er det her med, hvad er det der gør, at man holder igen med at fortælle fucked up ting, hvis det ikke er, at man er nervøs for repressalier, hvis det ikke er, fordi man er bange for, hvad det kan have konsekvenser for Kid og hans karriere, hans muligheder og døre, der lukkes og sådan nogle ting. Altså, jeg synes, vi får en snært af noget, dybt og noget alvorligt her. Men det, altså, det hører absolut til sjældenhederne herhjemme, og vi ser det jo ikke. Og så tit siger folk, jamen du ved, landet er for småt, og de her ting her, og alle kender alle, når man møder det folk, du ved. De møder hinanden på natklubber, alle de her mennesker her, og jeg ved det ikke. Jeg kan ikke gøre mig klog på det. Vi kan alle sammen spekulere, og jeg håber, vi en dag får ting at vide, altså fordi at Det her med næsten at sige noget hele tiden, det kan også bare være pisse irriterende på en eller anden måde, synes jeg. Men altså, jeg synes det her det var et interessant lyt. Jeg synes at det lød ret fint. Og hvis der er mere fra Kid-pladen, som jeg absolut skal tjekke, det kan jo også godt være, at han senere på pladen går i dybden med noget. Det forventer jeg egentlig ikke, du ved, men det kunne jo være. Skriv til mig, hvad jeg skal tjekke ud. Og så ses vi snart igen selvfølgelig. Peace.